Grete, du modtager så brevet fra kommunen den 29. februar 1991. Ja. Det er et brev fra kommunen, hvor de skriver, at jeg skal være fraflyttet min lejlighed inden for 24 timer, og jeg må indrømme, på det tidspunkt var min situation meget, meget hårdt belastet, og det var måske ikke lige det, som jeg havde brug for på det givne tidspunkt. På det tidspunkt, nej. Netop i dagene op til, at du modtager brevet, der er din ældste søn, Henrik, han er lige sprunget fra en afvinding. Ja. Måske skal vi lige få plads på plads. Henrik er stofmisbruger, vi kan lige så godt sige det, som det er. Han er misbruger af hårde narkotiske stoffer, simpelthen. I hvert fald, Grete, du hører dumpet i entréen og ser så den store brune konvolut. Og hvad er det første, du tænker, da du åbner og læser det allerførste, jeg tænker på, det er, at jeg gerne vil aflevere lejligheden i den stand, som jeg har modtaget den. Det synes jeg faktisk er det mindste, man kan gøre. Gudskelov er det så lang lørdag den dag. Det redder faktisk min situation på daværende tidspunkt. Jeg når ned til Dybbøl Dyrups og køber en omgang modehvid til hele hytten, som plejer at sige. Du leger også en... Jeg leger en rystepusser. Og gullerne skal også have en tur, simpelthen. Det var noget, du sagde til mig tidligere, at det har du aldrig rigtig tilgivet dig selv. Fordi du ligger netop og... det fik jeg aldrig tilgivet mig selv. Du rystepusser først entréen, så kører jeg direkte med pusseren ind i stuen. I har ikke nogen dørtrin, skal vi lige huske. Men det kommer de blev fjernet på et tidspunkt. Ja. Det kommer vi tilbage til. Du ligger så inde i stuen og rystepusser gulvene, og så er der telefonen ringer adskillige gange. Jeg rystepusser, entré, stue, går ind i køkkenalrum, starter på det. Og der må jeg indrømme, der holder jeg sådan en lille pause. Og først der, jeg tager simpelthen en cigaret, sætter mig ned, siger, nu må jeg have 5 minutter, og der hører jeg så telefonen ringe. Ja. Hvem er det, der ringer til dig? Hvem er det, der prøver på at få fat på dig på det tidspunkt, Grete? Det er fra min mellemste datter, Jeanettes lejrskole. Ja. Det er økonomens datter, Katja, der ringer for at fortælle, at Jeanette har røget på værelset. Simpelthen. I havde en aftale i familien om, at Jeanette ville få et kørekort? Ja, hvis hun blev 18. Eller, altså, hvis hun ikke røg til hun blev 18. Ja. Men Jeanette har røget. Jeanette har røget på værelset, og faktisk sammen med 3 af de aller skønneste piger fra Jeanettes klasse. Hendes 3 gode veninder. Eller 3 fra klassen i hvert fald. Og de har sniffet lightergas samtidig, en meget uheldig kombination. Ja, det må man sige. Hvad er det, der sker så? Lightergassen antændes af den glød, der stadig sidder i Jeanettes mundvig. Siger det. Og hele kold brænder så ned til grunden, og vi mister Jeanette ved samme lejlighed. Ja. Den eneste overlevende ved den lejlighed, det er økonomens datter Katja. Hun er sengevæder, og det redder så Katjas situation. Ja. Og Katja er en skøn, sund pige og har det godt, eller hun fungerer fint i dag. Men så er det, du står der i den meget vanskelige situation, Grete. Men du vælger simpelthen... Jeg vælger at ringe til Taxa Tårnby, og det må jeg så indrømme. Ja, det har jeg aldrig rigtig tilgivet mig selv. Jeg får kontakt med Henning. De går ind via centralen, og jeg får kontakt med Henning direkte i Hennings bil. Og jeg sagde til Henning, hold på hat og briller, nu kommer der en ordentlig mundfuld. Ja. Henning får et chok, kører direkte ind i autoværnet, banker hovedet ned i instrumentbrættet, så næsebenet går op i hjernen, hjernen går ud af baghovedet, baghovedet går ud af bagruden, som lander om på den HT-bus, som er banket op i Hennings bagende, eller Hennings bils bagende. Ja. Simpelthen. Og han omkommer ved samme lejlighed? Ja, jeg mister Henning.